Hej, så er det blevet loot crate tid. Lidt forsinket. Det er december loot craten, men så når det er med juletiden, så er det så ved at få posten igen. Så lad os prøve at se, hvad vi har fået. Okay, vi starter med en PopCap-figur. The Joker Batman. Ja, den der meget fin. Op på hylden med den. Og et par strømper. Med Groot. Ha, nice. Hvad størrelse er det så? Det står der ikke rigtig noget. Så skal vi tilbage. Nu må vi se. Og en julestok. Tal betragtning i december, så er det meget fint. Og så er der en Captain America Vanilla. Det må være en dufttræ. Godt så. Sticker set. Tetris. Klistermærke. Tetris. Som man så kan klistre på alle mærke. Ja, ja. Loot crate. Medlemskort. Okay. En papirs pengepunkt med The Simpsons. Det var da sådan helt anderledes. Ej, også det. Så er sådan et dørhåndtagsskilt. Ja. Okay, så er der et eller andet 30 dages special for noget Crunchyroll. Det er en anden anime server et eller andet sted. Og så er der så det blad, der følger med hver måned. Og en Batman DC Comic nummer 52. Og det var så det. Så er der, ja, jeg ved ikke om det skal være en Batcave. Det hører sådan lidt anderledes.
Stik Batman der. Den der. Jeg vil ikke stille. Ja, men det var så det på den måde. Så var der selvfølgelig også lige pinden, der følger med hver gang. Nu vil jeg se. Det kan vi nok ikke. Så. Ja, men det var alt for den gang, så men vi er snart tilbage. Den nye Loot, den kommer om 14 dage, så hvis ikke den bliver forsinket i posten igen, det må vi se. Så lad os godt på det. Hej!